Var ikke en ren og trang nye? Jamen, det er på ydersiden, men det er mere sådan, jeg synes, at det der, det bliver... Nej. Vi har 30 af grader. Jeg spurgte min søn på 9 år, og han sagde, at han var det ikke. Ja, du sagde det ikke. Anelse. Nå, i vores vi har 60 grader, det er meget sgu. Vores, den er kun på 100 grader. Det var 40 nu. Når jeg filmet, hey, når jeg filmet og synes nu, det er stilerende, så er der en, der begynder, det skiftes I bare til at stille op til det næste. Det kan du bare gøre nu. Finde propper og lave titreringsopstilling klar. I skal hele tiden være et skridt foran, så I ved, hvad skal der for? Hvordan kan du sætte ned i Hvad? Det var der koger. Koger jeg allerede. Og I skal huske, Så der kan være de to. på filmen, det er, hvordan jeres opløsning ser ud, når I skal have tilsat. Det der glas, vi har sat, den der skal jeg lige have. Så kom lige med. Er det under udsugning? Utrolig dårlig lys. Målekolber. Det er, hvis der står 100,00. Når der står 100 ml, så er det cirka 100. Så er det ikke målekolber. Målekolber er det mest præcise, vi har. Ja, så jeg tager bare en tryk. Jeg tænker, skal vi ikke lave en ny film fra Nej, nu det af, gør du heller ikke. hvor vi har bløde farver? Du fortsætter bare. Nu tror jeg, I får noget, jeg kan kalde petroleumsfarve. Nu tager jeg den her. Nej, det. Det tror jeg. Så må vi jo snakke om det. Det er altså en flot farve. Så lukker du. Så er det flimmer. Så kan være, jeg kan ikke helt forstå, hvorfor I ligger så højt. Ja, så. Det er nu den brunlig. Så det skal gå utrolig langsomt, for nu bliver den faktisk hen af en rødbrun. Og nu er den brun. Har du startet den? Så, nu er den rødbrun. Nu aflæser vi lige i gang. Lad være med at droppe en til.